Hej, den her side omhandler IT-outsourcing. Du har garanteret hørt om det. Alle outsourcer, og du tænker måske, IT-outsourcing, det er store virksomheder, det er bureauer, det er softwarefirmaer, som så sender deres ting ud til Asien og får dem lavet. Og det er også rigtig langt stykke hen i vejen. Men det hele, der foregår et paradigmeskift nu. Det vil sige, det er ikke unormalt, at en ganske almindelig virksomhed selv outsourcer deres opgaver til Asien. Og du kan faktisk gøre det samme. På den her side kan du læse lidt om, hvordan det foregår, og hvorfor et bureau, eller softwarefirma, eller agency, ofte blot er et fordyret mellemled. Du kan lige så godt gå ud og købe det direkte der, fordi de også får det lavet. Og derigennem spare 4, 5, 600 kr. I timen. Læs den her side og overvej, om det du gør, det er rigtigt.